Det er januar 2021. Vi er i gang med processen. Vi står her foran den tidligere journalisthøjskole, og nu er vi begyndt på rejsen og på hele arbejdsprocessen i forhold til museets endelige bestemmelsessted. Vi er kommet ind i bibliotekssalen her på den tidligere journalisthøjskole på Ulf Palmes Allé, og det er her museet, Museum Mogotashi, fremadrettet skal have sit virke. Vi står lige nu i et fantastisk rum, som bliver opdelt dels i en mere permanent udstilling, som fortæller om Mogotashis liv og hans værker. Og her skal også være plads til at fortælle om psykiatriens historie, også i nogle blandede udstillinger. Og herinde ved siden af er der et meget, meget fint rum, hvor vi planlægger og arrangerer særudstillinger fremadrettet. Derudover er vi også så heldige, at vi midt i bygningen har en meget flot atriumgård, som der er store planer om også at opgradere til en museumshave eller en sansehave. Det er en lang proces, vi er ude i. Netop i dag har vi haft et møde omkring klimaet her. Det indeklimaet skal tilpasses værkerne, så vi gør mest muligt for at passe godt på dem. Det er en lang vej, men vi glæder os, og vi glæder os utrolig meget til den dag, hvor det hele skal åbne. Lige nu står vi her i særudstillingsrummet. Et rum, vi har tiltænkt af, som sagt, særudstillinger og mere eksperimenterede art, men også til arrangementer, foredrag, samarbejder med erhvervslivet, internationale kunstnere. Der er stort set plads til det hele her. Og samtidig så kan man ud af vinduet her bagved mig se ud i museumshaven, som vi fremadrettet også tænker skal integreres mere i udstillingerne og i det hele taget i museets aktiviteter. Jamen, velkommen til den gamle journalisthøjskole. Min bestyrelse var med på den idé, at vi skulle købe den her bygning, for at det blandt andet skal være bydelshus. Og jeg faldt pladask for den her bygning. Den er jo meget brutal i sin bygningsudtryk. Og hvis vi ser på nogle af de andre bygninger, vi har i FO-byen, jamen så er det noget, der er 100 eller 150 år gamle osv. Så det her, det er kun 50 år gamle, men det har charme. Jamen den gamle journalisthøjskole. Nu har vi ikke opfundet navnet, men det skal være bydelshus for alle de mange nye beboere, der vil komme til at være i det her område. Hvis I kigger ud af vinduerne, det kan I desværre ikke lide i det her øjeblik, men der er jordvolde. Der kommer tusindvis af nye beboere. Så bydelshuset skal være her, og en af de der ting, som jeg drømmer så meget om at få ind i huset, det er Museum Mogotashi. Der er så mange fede rum i den her bygning, og bygningens rum skal bevares, som de er. De er unikke. Det her, det er Frøbers auditorie. De bliver ved med at blive kaldt Frøbers auditorie af mig ude i fremtiden. Og nu har I lige set et af de der værker, som Statens Kunstfond har bevilget til bygningen her, som jeg har fået lov til at bevare. Det er den hedder Sprogskov. Og her, der kan vi lave arrangementer, for eksempel sammen med museet, hvor man giver fortællinger omkring Mogotashis liv og levende. Det kan være, at det er skoleklasser, der er inde og hører et foredrag. Det kan være, at vi får lavet nogle firmarelationer. Det her rum, det er et af de fede rum. Et af de mange fede rum. Så vi indledte et samarbejde om det bylivshus, og jeg glæder mig. Vi glæder os fra museet. Det samme her fra Sydsjælland. Jeg tror, det her det bliver det hotteste i Skyby.